Jeg vil tro, jeg har en sammenlignende historie med rigtig mange unge mennesker hjemme i Danmark. Jeg elskede fodbold og voksede op i en fodboldfamilie og spillede fodbold hele tiden. Det var min store passion. Og samtidig med det, så følte jeg et pres udefra og indenfra undervejs i min karriere. Det blev en kort karriere, fordi jeg følte, det pres det var for stort, og jeg havde ikke sjov med, det, med fodbolden længere. Jamen, jeg har sådan en drøm om at gøre en rigtig stor forskel for børn, der ikke har det så nemt i deres liv. Og så har jeg for 5 år siden startet en NGO, et fodboldakademi herude, hvor vi hjælper børn med forskellige ting, sådan så de får et bedre liv. Og det glæder mig, når det er, jeg ser vores børn, de trives, når jeg ser, de er glade og de arbejder hårdt, at det godt kan gå hånd i hånd. Fordi mange gange så er det sådan, at vi tror hjemme i Danmark og andre steder i hele verden, at eliteudviklingsmiljøer det er benhårdt. Og det er det også på mange måder, men det skal stadigvæk være sådan, at vi kan kramme hinanden og sige, at vi elsker hinanden og føle os accepteret for den, vi er, samtidig med, at der er store krav til os. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Fodbold, det er så en global sport med så ufattelig mange penge involveret, at hvis vi taber ind i det og bruger det på den rigtig fine måde til forskel fra måske hvad fodbolden ellers er kendt for, men så tror jeg på, at vi kan skabe store resultater. Det er sådan, at når vi en dag sælger en af vores spillere ud til udlandet, så vil vi bringe de penge, der måtte være for sådan en transfer, ned i akademiet igen til at hjælpe andre børn på vej. Så på den måde er det et økosystem, som sådan set bare som bliver egentlig forbedret for hver gang vi laver et spillersalg. Og det ser man normalt ikke. Normalt så ser man fodboldklubber og organisationer tage pengene ned i sine egne lommer. I det her tilfælde der går det til at hjælpe andre børn. Så der er to dele. Der er mange grunde til, at fodbolden og charity sammen kan noget helt specielt. Og det tror vi på.